Hej og velkommen til I Know Gameplays. Og i dag skal vi spille Slender. Og det er mig, Nikolaj, som spiller i det her afsnit. I næste afsnit så vil jeg spille. Ja, Ian vil spille i næste afsnit. Vi har desværre ikke cam på i de her Slender afsnit, men vi vil forsøge at fikse det. Og det er vores første YouTube video, som vi lægger ind. Ja. Hvad går det at spille ud på, Ian? Du skal finde alle hovedsteder, uden at blive taget af ham der Slender. Er han virkelig så skummel, som alle siger? Ja. Det er jo første gang, jeg prøver det her spil. Jeg tror, det er anden gang. Allerede nu synes jeg allerede, det er skummelt, mand. Der. Hvor stor er den her skov lige nu? En sæd. Oh shit. No, what? Hvorfor gjorde den det der? Hvorfor gør den det der? Den Slender er nærheden. Seriøst? Jeg skal bare gøre sådan her. No! Oh shit! Oh, fuck, man. Oh shit. Okay, man. Om det Slender lyder sgu meget som en dildo. Ja, med det der tæller der, så lyder det som en dildo, mand. Er det bare mig, der går rundt i en ring eller sådan noget? Hvad gør det? Lol, hvad er det? Rulletårn? Eller hvad? Eller firkantet? Den er rund. Vent, der er selv på. Det er et kæmpe dildo. En kæmpe dildo. Det er bare det er den, der tænder sig rigtigt. Så skal man høre det. Lol, hvad er det der?
Specialitet. Hvad fanden er det? Også bare et træ. Åh. Lol. Sten. Ikke nogen sædler. Jo, lol. Candy Brown. Okay, det er der skolen. Helt lille lyd. Og så det der hjertebanken hele tiden. Er det bare mig, eller er lykken ikke lige blevet sværere? Jo. Altså bare en lille smule. Shit, så du det? Really? Det lignede, der var et eller andet som kravle. Klart. Jeg tør ikke at kigge bagud. Jeg synes, det er en smuk aften. Synes jeg også. Et hus. Det var fandme det. En mur. En kinesisk mur. Fucking var dårlig. Du er dårlig. Plejer, er der sæd på den her, tror du? Ja, det tror jeg. Bare en røm, jeg er god af en nybegynder. Ja, okay. No. De må no. No. Er det ligegyldigt, hvad der står på de der sædler? Tror jeg. Det ved jeg ikke. No. Ikke til Der kan du bare se no. Hvad? Det kan du bare se. Jo. Fik den lige 80. Så det betyder noget. Man skal bare sige no, når de tæller diktoren, så hjælper det. Og så kigge ned i jorden, som en lille baby. Oh shit! Oh fuck! Aggressiv dildo. Han tager tilbage til mig. Han siger derp. Shit. Han har en uren sangstemme. Han kan vinde X-Factor. Bare sige shit, just gammelt træ. Shit, de store er nogle af de der træer. Big man. Jeg kan ikke lide at bare lige pludselig skulle vende om på grund af, at der var hegn. Kan han godt bare lige pludselig springe op foran skærmen? Det ved jeg ikke. Det er jeg ikke prøvet. Overvej lige hvis han kunne, men så går han lidt om selvom han ikke har nogen tunge. Shit!
Jeg så ham ikke engang, kødte du? Nej. Fuck. Jeg vil væk herfra. Okay, nu vil jeg altså gerne tage flere spil. Jeg kan ikke lide det her spil mere. Gamens tid. Hvor lang tid er du gået ind til videre? Cirka 10 minutter, tror du? Ja, det kan godt være. Ej, jeg har altså lyst til at kigge tilbage. Så gør jeg det. Meep. Ah! No! Ah, pis, mand. Shit, jeg blev bange. Fuck. Shit. Fuck, man. Galt skodspil, mand. Nå, men det var så vores første YouTube video. I må gerne like videoen, subscribe, dislike. Nej, det må I jo. Nej, det vil vi ikke kunne lide. Det er ikke godt. I må gerne Fortæl videoen til en hel masse venner. Og ja. Og også vores channel. Ja, I må gerne dele vores channel til alle mulige og alt det der, ja. Share videoen. Ja. Hvad? Og kom med noget godt. Ja, comments gode, helst gode, ja. Farvel.